Okay, jeg står her med Jørgen Bitsch, og der er udstilling i gang i gaden. Så hvordan har du fået ideen til at lave det her? Det er jo et samarbejde med forfatteren Amnonski Wolf, som i øvrigt også er gammel Vesterborg. Han bor i Jylland nu, det har han gjort i siden årtusindskiftet. Men selve den her tegneserie er et samarbejde mellem os to, som han har skrevet, og jeg har tegnet. Og den har egentlig været langt tid undervejs, fordi vi havde en pause i vores samarbejde på 5 år, hvor vi ikke snakker sammen, men så genoptog vi serien i 2007 med henblik på at få den lavet færdig som album. Der var oprindeligt tænkt som avisstribe, dengang vi startede på den i 2002. Fortsat avisstribe med superhelt i en tegneserie, som var satirisk. Men den rejer sig også godt til tegneseriealbum, synes jeg. Det er så blevet til det her album, som jeg lige kan vise dig, hvis jeg bevæger kameraet. På 48 sider til den lavlige sum af 127 kroner. Og som man ser er det farver og efter min mening trykt fortælling flot. Tegneserien den er tegnet i hånden, som der også fremgår af de striber, som er udstillet på væggen her. Der er blyant skitset først, og så er tegnet inkningen, som man kalder det, med pensel og tusch. Og denne sort-hvide stribe bliver så scannet ind, og så kommer der farver på. Hvad er det videre forløb med det her projekt? Jamen, du mener om serien fortsætter? Ja, det er jo et godt spørgsmål. Jeg synes, at der skulle gerne sælges lidt flere tegneserier, før at der kommer en toer. Så hvis alle jer, der ser den her udsendelse, I køber en til jer selv og en til jeres venner, så tror jeg, der kommer en toer. Længe leve tegneserier. Ja. Tak skal du have. Tak.